Hej og velkommen til. I dag skal vi tale om, hvordan du kan tage fuld kontrol over din AI. For ja, det er nemlig dig, der skal styre den, og ikke omvendt. Okay, lad os starte med den helt store misforståelse. De fleste af os har en idé om, at når vi taler med en AI, så er det en slags hjælpsom assistent, der virkelig prøver at forstå, hvad vi mener, og give os det allerbedste svar. Men altså, det er faktisk slet ikke det, der foregår. Og her er vi inde ved selve kernen. En AI prøver ikke at forstå dig. Den prøver ikke at hjælpe dig, som et menneske ville. Dens eneste opgave, igen og igen, er at regne ud, hvilket ord, der statistisk set har størst sandsynlighed for at komme som det næste. Det er alt. Det er en forudsigelsesmaskine, ikke en tænkende makker. For at gøre det her lidt mere håndgribeligt, så lad os prøve med en lille analogi. Forestil dig, at din AI er en slags genial, men også, ret forvirret professor. Du kender helt sikkert typen, men du stiller et helt simpelt, åbent spørgsmål, og så går professoren ellers i gang med en lang, teknisk set korrekt, men fuldstændig ubrugelig monolog. Det er præcis det, en AI gør, hvis du giver den en vag instruktion. Den finder en sandsynlig rute, og så kører den bare derudad, uanset om det er den, du rent faktisk havde brug for. Men hvorfor sker det overhovedet? Hvad er det teknisk set, der gør, at din AI pludselig skriver et digt, når du bare bad om en simpel liste? Lad os lige kigge lidt på mekanikken bag. Det her ene spørgsmål, det styrer simpelthen alt. En AI er bygget på ren sandsynlighed, ikke på sandhed. Den leder ikke efter det rigtige svar. Den leder efter det statistisk set mest sandsynlige svar. Og den forskel, den er fuldstændig afgørende. Og det her er et perfekt billede på problemet. Når du stiller et blødt spørgsmål som skriv lidt om markedsføring, så tvinger du jo maskinen til at gætte. Og hvad gætter den så på? Jamen, den finder det statistiske gennemsnit af alt, hvad der nogensinde er skrevet om markedsføring. Resultatet bliver næsten altid middelmådigt, og med en kæmpe risiko for at drive i alle mulige mærkelige retninger. Og det er så her, vi rammer ind i et ret farligt fænomen. Hallucinationer. Det sker, når AI'ens kæde af sandsynlige ord fører den til at opfinde fakta, kilder eller citater, der lyder super overbevisende, men som er det pure opspind. Det vigtige her er, AI'en lyver ikke med vilje. Den fortsætter bare med at forudsige ord for ord, indtil den har en sætning, der lyder plausibel. Så hvad er det helt konkret, vi taler om her? Jo, vi taler om citater, der bliver tilskrevet de forkerte personer, lovparagrafer, der slet ikke findes, historiske begivenheder, der pludselig har fået helt nye datoer, og alt sammen bliver serveret med præcis den samme selvsikre tone som de rigtige oplysninger, og det gør dem altså rigtig, rigtig svære at spotte. Okay, nok om problemerne. For den gode nyhed er jo, at du kan forhindre langt det meste af det her. Så lad os komme til løsningen. Her er 3 helt specifikke træk, der giver dig den fulde kontrol tilbage. Det her, det er det helt store skift i din tankegang. Du skal lade være med at se dig selv som en, der spørger AI'en om hjælp. Du skal i stedet se dig selv som en operatør, der kommanderer en maskine til at udføre en helt præcis opgave. Og de her 3 teknikker er altså dit nye værktøj. Autoritetsbias, negative afgrænsninger og formatlås. Når du bruger dem sammen, så tvinger du simpelthen AI'en ind i en meget snæver og fuldt kontrolleret bane. Første træk, autoritetsbias. Ved at bruge et direkte kommandosprog som skal eller ugyldig, så manipulerer du rent faktisk med AI'ens sandsynlighedsberegning. Den forstår, at hvis den afviger fra din kommando, så er svaret forkert, og derfor vil den prioritere et output, der holder sig 100% til dine instrukser. Andet træk, sæt nogle hegn op. Helt ærligt, en af de mest effektive måder at styre en AI på, er ved at fortælle den, hvad den ikke skal gøre. Forbyd introduktioner, forbyd høflighedsfraser, forbyd resuméer. Hver eneste negativ afgrænsning, du laver, fjerner en potentiel afvej og holder svaret knivskarpt. Og det tredje og sidste træk, formatlås. Her definerer du output-strukturen, før du overhovedet beskriver indholdet. Når AI'en på forhånd ved, at den skal levere sit svar i f.eks. en tabel med 2 kolonner, så bliver indholdet tvunget til at passe ind i den rigide struktur. Strukturen kommer først, så følger indholdet efter. Okay, nu kender vi de 3 teknikker. Så lad os da lige samle dem i en enkelt, super kraftfuld kommando, som du bare kan kopiere og bruge med det samme. Det her er prompten, der virkelig kan ændre alt for dig, især når præcision er afgørende. Med den her går du altså fra at håbe på et godt svar til rent faktisk at designe det. Prøv lige at se, hvordan den her bruger alle 3 teknikker. Den etablerer autoritet, den sætter negative afgrænsninger, og så låser den formatet.
Det eneste, du skal gøre, er at udskifte informationen i klammerne, og så er du klar. Den virker på tværs af de store platforme som ChatGPT, Gemini og Claude. Med de her værktøjer er magtbalancen altså tippet. Det er ikke længere AI'en, der sidder og gætter sig frem på dine vegne. Fra nu er det dig, der giver ordrene, og maskinen, der eksekverer dem. Helt præcist. Men hvad så, hvis den alligevel begynder at drive ud af en tangent? Jamen, så gør du én ting. Du starter en helt ny chat. Lad være med at gå i dialog med den og prøve at forklare dig igen. En ny chat er som at trykke på reset-knappen. Giv din præcise kommando en gang til og fortsæt derfra. Og her er en lidt dybere pointe. Når du er mere kontrollerende og mere præcis, så bruger du faktisk færre tokens, altså mindre af AI'ens regnekraft. Det er ikke bare mere effektivt, det er også hurtigere og billigere. Og det er selve essensen af det, vi kalder AI Black Belt-metoden. Så din interaktion med AI behøver altså ikke at være et lotteri. Ved at skifte fra at bede til at kommandere, så er det dig, der tager kontrollen. Hvis du vil mere om at blive AI Black Belt på 4 uger, så besøg aiblackbelt.dk.